Christina fra Hestemund.dk, dyrlæge og forfatter til bogen Bag om bidet. Jeg vil gerne fortælle lidt om 2- og 3-delte bid i den her video. Hvordan sidder de forskelligt inde i hestens mund, og hvorfor er det så super vigtigt, at bidet passer præcis til målet af munden, og man altså ikke rider med bid, der er for lange. Det er sådan, at 2-delte bid, de sidder meget på den her måde inde i munden. Der har i mange år været snak om de gik op i ganen. Det er ikke sådan, at de går direkte op i ganen, men hvis man rider med bidet, og det simpelthen er en del for langt, og hesten har tendens til at have en lidt flad gane, så kan det godt komme til at vippe en lille smule op på den her måde. Det går ikke direkte op i ganen, sådan her, men det kan godt sidde lidt på den her måde, når man tager i tøjlen. Så det vil sige, gør det, at du prøver at kigge på din egen hest, lægge det ind i munden på den. Prøv at få en til at tage i tøjlen, og så læg mærke til, om bidet kommer til at pege lidt op på den her måde, så kan man simpelthen mærke ovenpå her, om det kommer til at ramme ganen. De fleste gange gør det ikke, men hvis det er en del for langt, så kan det godt komme til at vippe lidt op i nærheden af ganen. Det var jo derfor, at man så lavede de 3-delte bid, som kommer til at forme sig mere efter munden. Det gør de også, specielt de mere anatomisk formede bid, der er kommet på markedet. De sidder endnu bedre i munden og er mindre bevægelige. Det der er med den her type bid, det er, at det er meget, meget vigtigt, at de passer præcis i længden også. Fordi hvis man for eksempel giver den en halv eller en hel centimeter herude på hver sin side, så kan man altså komme op på, at bidet er 2 centimeter for lange. Og når de er det, så kan hesten simpelthen ikke... Så flytter hesten hele tiden rundt på bidet og prøver hele tiden at stabilisere det. Jeg har faktisk et eksempel på en hest, hvor man kan se, hvor langt bidet faktisk er, og hvordan den hele tiden står og gumler på det og flytter rundt på det. Det kommer lige her. Så den her hest, som jeg havde til en bidtilpasning, kan man se hele tiden står og gumler på bidet, hele tiden forsøger at gøre et eller andet ved bidet. Her var den også hapser ned efter bidet, og så ligger det lige stille lidt, og så går den i gang igen, tager tungen op og skubber på bidet, og sådan hele tiden forsøger at stabilisere bidet, eller lægge det et sted, så den finder ro på det. Og den gør typisk det her, hvor den så lige hapser ned, og så finder den lige lidt ro, og så går den i gang igen. Så man kan se, så ligger bidet også meget løst inde i munden på hesten. Ejeren havde faktisk sat det op, men så strammede det bare op i mundvinen og lagde presser op i mundvinen, og så satte det ned, så blev det meget løst. Så her kommer der lige et par stillbilleder her, hvor man kan fornemme tungen, der er trukket tilbage, og hvor langt bidet faktisk er også her. Så det der altså sker, det er, at bidet falder frem på den her måde. Jo længere det bliver, jo mere frem på den her måde kommer det, og jo mere bevægeligt bliver det. Så det der er mange heste, der gør, det er, at de tager det op på den her måde, eller op i den ene side og fikserer det. Og når man så åbner munden på hesten og tænder og kigger den ind i munden, så kan man simpelthen se, at måske er den ene, det er så ikke sket for den her hest, men er for eksempel den ene side slidt helt ned, den er helt glat, og man kan simpelthen se, at den forreste præmolar her, så den forreste tand i undermunden og i overmunden, der kan man se, at der er slidt sådan en helt flade, en helt glat flade. Nogle gange kan man se det i begge sider, at bidet simpelthen er kommet op på den her måde, og ligger helt op af tænderne, hesten simpelthen har bidt sig fast i hver side for at fiksere bidet. Og tit vil rytteren også have oplevet, at ens hest har ligget fast på den ene side, eller den ene side, den bider sig fast i. Og det kan man simpelthen afhjælpe til en start ved at korte bidet af. Så jeg har også lavet en video tidligere, der handler om at måle hestens mund, hvordan man gør det. Så jeg går altid efter det mål, som jeg har målt hestens mundbredde til. Det er også det, jeg går efter. For det der også sker, det er, at når man så tager i tøjlen, så flytter bidet sig simpelthen sådan her fra side til side hver eneste gang. Og det bliver dermed faktisk ret upræcist i forhold til, at man tager i tøjlen, og der er kontakt med det samme. Så sørg for at måle bidet, mål hestens mund, og sørg for at gå efter det mål, der passer ret præcist til.
fordi så får du altså en mere stabilitet på bidet, og dermed også en bedre kontakt. Og hesten har ikke sådan et bid, der ligger og rasler rundt ind i munden på den. For hingste for eksempel kan det også være et problem, hingste og vallakker, kan det være et problem, at det kommer ned omkring hingstetænderne. Nu på det her kranie, der sidder de her hingstetænder ret langt fremme, men på andre heste sidder de måske mere tilbage i laden, og der kan bidet simpelthen ligge og nogle gange komme på den anden side af hingstetænderne, og det er ikke særlig smart. Så sørg for, at det passer i længden. Og nogle heste, de vil simpelthen synes, at de tredelte bid er for bevægelige, og så må man gå efter bid, som er mindre bevægelige, enten todelte eller udelte bid.